Oval ikke en bil. Kæmpe regnord. Hvad blev der? Jeg har altid fanget dyr, siden jeg var lille. Jeg fanger dyr, og så finder jeg ud, hvad det kan. På grund af, at de har noget, som er meget sjovt. Jeg skal prøve at fange den her. Hvis man går derhen, så er der mange biler. Det håber jeg. Det sjoveste dyr, jeg har fanget, det er en gekko. Gekkohale. Gekkoen tabte halen, på grund af, at den var bange, når vi fangede den. Den er lige så lang som en helt hånd. Min onkel fortalte mig meget om dyr, når jeg var lille. Derfor har jeg altid fanget dyr. En bil! Hvad er der et dyr? Jeg fanger to biler. Når jeg prøver at fange et dyr, og jeg ikke fanger det, så bliver jeg trist. En nælorm! Jeg bliver også lidt for skræk, og så har hun bare op. Når man har fanget et dyr, så skal man huske at slippe dem ud igen. Farvel. Kan du sætte den op, så den kan kravle? Ja. Farvel. Vi skal passe på dyrene, på grund af naturen skal have brug for den. Og det var helt selv en larve og skoljebiler og bænkebiler. Folkene skal gå ud og fange dyr, på grund af, at de skal finde ud af, hvad de kan.